dreven af sorgen dernede. Se den. Det skulle da ikke optimalt. Puha. Mor, hun tror, hun er kommet til at lukke posen for hårdt sammen, så den... Ja, se, den er helt flækket. Det skal den jo ikke. Se. Ej, hvad er det ser ud. Ja, den, au. Den er meget, meget varm. Hvad fanden? Jeg tror, jeg må simpelthen ikke have en anden pose. Ellers må jeg skulle lige komme den over i en ny. Hvorfor gør de det? Det er utroligt. Jo, den gør. Den stinker. Jeg placerer det lige hen på panden i stedet for. Fordi min pose gider ikke samarbejde med mig inde i ovnen. Så nu må det bare lige blive på panden. Programmet præsenteres af NuTV.dk. TV, når det passer dig.